Så nu af, Anna-Lea. Hun har med selfie i hånden. Okay, jeg ved ikke, om det er ondt, jeg skal. Jeg har ikke Så! Spang, spang, spang! Nej, den er for langt nu. Slå mig nu! Ja! Er du klar? Er du klar? Ja! Kun en gang, okay? Ej, ikke skid. Ej, det var det godt. Ej, hvor er der pide, mand. De er fucking kammerater, mand. Kom her, du skal ud med det. Ikke engang det er bare en pære. Er det SM, kom så? Okay, den var dårlig. Jeg kan ikke her, så. Det gør dig! Ej, det er bare. Jeg tager på nu. Giv mig vandet. Giv mig det! Jeg giver dig det for. Nej, nej! Au! Giv mig det nu. Har du taget andre filmet det? Jeg filmer stadig. Amelia, jeg har sgu da også filmet det. Det går i stykker, har du givet mig det? Det stadig. Giv mig det. Smack my ass and go with you. Det kan være så brugt for gang med det her, Lea. Okay. Det troede jeg nok lige, hva'? Jeg går over min seng, om her. Ej, Natalie. En af os. En af os til SM. Okay. Og Ine går mok. Det ser farligt ud for Natalie. Hvem vinder hvem? Vi hører skrig. Der er stille team. Støn. Og Bente. Lad os hun får bare hjertet. Det lyder bare som en monster. Nej. Jo, jeg har. Det var sjovt. Nej, jo. Jeg overvejer så det er. Ej! Natalie, nu styrer du, når du gør. Jeg tænder på det. Du er farlig med det der bælte. Du skal ikke lade det bage. Hvad med ikke over mig? Hun er bare helt rød nu, eller lever. Hvordan kan du se det? Hvad? Lås døren, mand. Må jeg se din fod? Lad mig lige filme det. Nej, lad mig lige...